forskellige klasser, der er på skole, og her vil de synes om et, om de får det, og så videre, så videre. God fornøjelse. Okay. Altså, jeg får jo ikke eat. Er der nogen af de voksne på? Nej, tag det seriøst, Mikkel. Det kan jeg ikke, når det er dig, Maja. Ej da. Hallo. Er der nogen? Om der er nogen voksne, der får eat. Hvor skal jeg kigge ind i kameraet eller hvad? Ja. Se mit hår. Ja. Hallo, Mikkel. Er der nogen af voksne? Hvad skal jeg kigge på? Du skal kigge på kameraet. Kameraet? Jamen, jeg kan ikke kigge på kameraet, når det er mig, jeg skal have øjenkontakt med. Så kig på mig, din lort. Er der nogen af dem? Fordi nu sidder Mathilde på det. Ej, jeg er så dårlig til at være på fjernsynet. Får du eat? Ja. Hvorfor får du eat? Fordi mine forældre de har ikke rigtig tid til at lave madpakke, og fordi det smager godt. Og ja, det er altid sjovt at have sådan en overraskelse. Ja. Julie, får du eat? Nej, det gør jeg ikke. Vil du gerne have det sådan? Hvis det er mere lækkert, vil jeg gerne. Ja. Synes du ikke, det er sådan specielt lækkert? Nej, det synes jeg ikke. Hvordan kan det være? Jeg synes tit, det ser kedeligt ud. Ja. Og så ligner det, at det er blevet sådan klasket ned i de der beholdere. Ja. Det er det også. Ja. Hvad hedder, er der mange lærere på skolen, der får eat? Nej, jeg tror, der er 2-3 stykker. Synes du, det er dyrt? Det koster 23 kroner for en portion. Nej, det synes jeg ikke. Ikke hvis kvaliteten er der. Ja, men du synes ikke, kvaliteten er der helt? Nej. Nej, okay. Hvad synes du, der er sådan lækkert i eat, hvis du kan nogle af retterne? Så synes jeg, den burger, de har haft. Får du eat? Du skal kigge i kameraet. Ja. Hvor tit får du eat? Jeg plejer at få nogen til at gå ud og købe til mig, eller spiser ikke rigtig eat. Får du eat skolens eat? Ja, det gør jeg. Hvor tit får du eat? 3 gange om ugen. 3 gange om ugen. Hvad er det bedste, du kan få eat? Nu ser det lidt fedt ud. Skal jeg så sige, kan jeg stå kylling, og så tror jeg, lidt fed ko. Du kan godt lide tomatsuppe. Ja, jeg kan godt lide tomatsuppe. Så er det dit yndlings. Og hvad er det dårligste, du kan få? Hvad er det klappeste, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det ved du Men ikke. her i Danmark skal vi være glade for, at vi har mad, og i andre steder har vi nogle folk, der slet ikke har mad. Så vi skal være glade for det, vi har. Og ikke brokke os. Okay, tilbage til eat. Swag. Hallo, du synes, det er som Bieber. Okay, du ved, når du får... Ej, jeg har lyst til at slå dig. Okay, når du får eat, ikke også? Har du tændt den? Ja. Når du får eat, ikke? Så hvis nu du får lasagne, så kommer der noget ved siden af, ikke? Så får jeg lasagne, så får jeg lidt kød. Så får du noget der ved siden af, ikke også? Hvad får du? Nej, spiser du det? Ja, det spiser jeg. Du skulle have sagt nej. Hvorfor? Fordi vi gider ikke have, I laver det der ved siden af, det smager lort. Bare sig nej. Louis, får du eat? Ja. Hvad gør du det? Fordi det smager godt. Okay, hvad er det bedste, du kan få eat? Til sandwich. Med tomatsuppe? Ja. Hvad er det værste, du kan få eat? Fisk, eller det ved jeg. Det der hvide fisk. Der er meget dårligt, ja. Ja, hvide fisk med det der sukkersovs. Ja. Ja. Okay, får du eat? Hver dag? Nej. Hvor ofte får du eat? Hvor ofte får du eat? Cirka 2 gange. 2 gange om ugen? Hvad er det bedste, man kan få eat? Okay, det er det samme. Og hvad er det værste? Fed fisk. Fed fisk? Okay. Synes I eat er dyrt? Nej. Nej. Okay, altså... Nej. Okay. Hej Michael, får du eat? Nej. Hej Filippa, får du eat? Nej. Nej? Sofus, får du eat? Nej, vil du gerne? Jeg får rester for andres eat. Smider du salaten ud, der er ved siden af? Ja, det gør de fleste. Ja. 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 Ja.
Wacham, kacham, oga.